Goddag og velkommen til en hurtig introduktionsvideo af Maple 17. Vi vil snakke lidt om det generelle brug, lidt om skriveopsætningen, og så vil vi give dig nogle simple kommandoer, som vil vise sig meget nyttige senere hen. Maple er et program designet til folk, hvis løsning, nedskrivning af matematiske formuleringer kræver en nem og hurtig tilkomst. Her på HTX kan vi godt lide, når ting går nemt, uden meget besvær, og i sidste ende må noget ud et godt resultat. Maple bruges på vores skole som det centrale matematikprogram. Vi afleverer vores matematikafleveringer i Maple. Den her video er til jer første G'ere, som snart skal til at bruge Maple, og snart skal til at lave matematikafleveringer. Maple er en avanceret lommeregner og matematisk skriveprogram i et. Det vil sige, at du ikke nødvendigvis har brug for en ekstern lommeregner, forudsat at du kan kommandoerne til Maples funktioner. Hvilket er årsagen til den her video. Vi vil prøve at vise lidt af, hvordan det fungerer. Først og fremmest skal du vide, at der er to skrivemåder i Maple: Math og Text. Du skifter mellem de to med F5-knappen. Tekst er til at skrive for eksempel opgavebeskrivelse. Altså hvis du skal trække 5 æbler for 10, så skriver du i tekst: vi skal her trække 5 æbler for 10. Math er derimod til alle de matematiske udsagn. Her så du skriver 10 minus 5. Derefter trykker du så enter for at få resultatet. Eller alt GR og lige med, hvis du vil have det til at stå inline. Altså sådan. Hvis der er et regneudtryk, du ikke kan finde på dit tastatur, kan du kigge ud i venstre side. Der er en tab, der hedder Expressions, som indeholder langt de fleste, du vil få brug for. Alle regneudtryk i Maple har en genvej. For at bruge den genvej, skal du først tage kombinationen til det regneudtryk, du vil bruge. Det finder du ved at holde musen over en af de udtryk ud til venstre, hvorefter der vil dukke en kombination op. Det skal du så skrive i Math, altså skrivemetoden, hvorefter du klikker Escape, finder dit udtryk og klikker Enter. Kvadratøden har for eksempel kombinationen SQRT, hvorefter jeg klikker Escape og klikker Enter. En vigtig ting lige at vide i Maple, det er at punktummer genkender den som kommaer, og kommaer bruges til koordinater. Som du kan se her, skrives pi med et punktum, og vektoren lige nedenunder beskrives med et komma. Til at starte med vil jeg vise jer funktionen define. Den er specielt god til lange opgaver, hvor man skal bruge de samme tal om og om igen. Den gør, at i stedet for at skulle skrive de samme tal, så kan du bare skrive din prædefinition af den. Det vil altså sige, at hvis du har defineret A som 4 og B til 5, så skal du kun skrive A plus B for at få resultatet, frem for at skrive 4 plus 5. Måden hvorpå du laver en definition er ved at du skriver et eller andet vilkårligt, et eller andet genkendeligt, så skriver du kolon lige med, og så hvad du vil definere det som, hvorefter du klikker enter for at Maple skal godkende din definition. En anden meget nyttig kommando du vil få brug for, og du vil bruge rigtig mange gange, det er evalf. Den bestemmer, at alt du skriver inden for den parentes du nu sætter evalf til, ikke må defineres som andet end decimaltal.
Det vil altså sige, hvis du regner med brøker, og du får et brøk som resultat, så kan du vælge at skrive dit udsagn i et valf, og dermed få et decimaltal. Et valf kan selvfølgelig også bruges til andet end brøkregning. Det kan bruges til alt, der ikke er defineret som decimaltal. Det inkluderer selvfølgelig også kvadratrodet. Den eneste regel, der er for et valf-funktionen, det er, at parentesen, det skal være den yderste. Hvis ikke den er den yderste, så ved Mabel ikke, hvad den skal gøre, og så vil der opstå en fejl. Mabel kan også løse ligninger. Det fungerer ligesom med valf-funktionen. Du laver en parentes, inde i den parentes skriver du ligningen, og uden for parentesen til venstre skal du skrive solve. Her definerer jeg ligningen A, og bruger derefter solve-kommandoen. Og da jeg ønsker at få resultater i decimaltal frem for kvadratrod, så skriver jeg en valf parentes rundt om solve-parentesen. Husk, et valf skal være over hele din udsagn. I denne video definerer jeg alle de udsagn jeg bruger. Det behøves man ikke lige i starten, men man kan lige så godt vente sig til det, fordi senere hen vil det være en stor hjælp. Det er nemmere at overskue, og det er nemmere at skrive ind i solve-kommandoer for eksempel. Jeg definerer A som værende y lige med 4x i anden plus 13, og b som værende y lige med 6 i anden minus 100. Og så skriver jeg de funktioner ned, jeg vil gøre brug af evalf og solve. Evalf er altid yderst. Og så skriver jeg mine definitioner A, og så skriver jeg and imellem, og så skriver jeg B, og klikker enter. Og da der er to løsninger, så giver den der to løsninger. Så længe man bare kan kommandoen til Mabel, så kan Mabel løse lige så meget som du selv kan, samt en lommeregner. Hvilket sparer dig for en hel del benarbejde, når det er, du skal til at lave matematik. Hvilket så i sidste ende sparer dig for en masse frustrationer. Og det gør matematik en leg, og det er sjovt. Ikke, Allan?